Allerede inden valgkampen om de få pladser i byrådet er skudt i gang, føler Enhedslisten sig som den grimme ælling, den man ikke vil lege med, sat uden for døren og holdt uden for debatten af sine politiske modstandere. Jeg har sat Niels Rolskov fra Enhedslisten i stævne for at få en snak om det. Enhedslisten er en lille smule fortørnet over ikke at være blevet inviteret med i debatten. Hvad skyldes det? Vi ser nu, det gentager sig fra sidste kommunevalg, hvor vi ikke blev inviteret med til en række af vælgemøder. I går var der jo vælgemøder omkring erhvervspolitikken, hvor Enhedslisten jo har nogle meget markante synspunkter. Hvad tror du, grunden er til, at I ikke bliver inviteret med? Som jeg skrev i pressemeddelelsen, ikke, at det er, at det er muligvis sjovere bare at sidde blandt rygklapper. Er der nogen speciel grund til, at I ikke bliver inviteret? Nej, jeg vil nok sige, hvis vi tager de mindste partier, vi synes ikke, at det kunne være med til sådan et forum, som det vi havde her i dag. Altså fordi vi blev for mange. Endnu mere grotesk er det, at vi ikke kom med til vælgemøde omkring klima og miljø på Hastrup-skolen forleden dag. Enhedslisten er jo det eneste parti, der har leveret et selvstændigt bidrag, så vidt jeg ved, til kommuneplaner og miljøplaner, hvor vi har lavet en lang række konkrete ting, som kunne hjælpe miljøet her i Køge. Hvad har I selv konkret gjort for at blive inviteret med i debatten? Ja, vi har jo løbende deltaget i debatten helt fra midten af 90'erne, hvor Enhedslisten blev oprettet. Og man kan sige, at DKP sad i byrådet her i Køge siden 1932, hvor vi har været et politikbærende parti her i byen. Og vi leverer jo løbende meget, meget konkrete og visionære indlæg i debatten, både konkret til kommuneplaner og lignende, men der også jævnligt i dagspressen, og vi har en dejlig hjemmeside, og vi er på Facebook, og det burde jo være åbenlyst for enhver, at vi er en del af det her valg. Hvad vil I gøre i fremtiden for at være mere synlige i debatten og blive inviteret med til debatmøderne? Jamen altså, vi har jo konkret også gjort det nu, at vi har bedt nogle af vores sådan mere politiske venner om at oplyse os, hvis de bliver inviteret til noget, for at tjekke, om vi er inviteret med, ikke? Og det er det, der er lovet, så vi kan da håbe, at det bliver bedre resten af debatten. Vi kan jo ikke gøre noget 100% for at sikre det, hvis ikke man vil have os med. Man må bare så konstatere, at det bliver en lidt kedelig debat, ikke? Herfra er der kun tilbage at opfordre til en god og super debat i den kommende valgkamp, hvor alle sider i det politiske liv kan komme til orde.